jødiske indslag i Gay Pride er at vise den mangfoldighed, der er inden for jødedommen. Vise, at vi er alle mennesker, vi er alle typer, vi er mænd, vi er kvinder, der er nogle ortodokse, der er nogle reformer, og så er der alle sociale lag. Vi spænder lige så vidt som resten af det danske samfund. Det er også vigtigt, at vi ind fra det jødiske samfund i Danmark viser vores mangfoldighed. Fordi der er nogle meget konservative kræfter, der er nogle meget reformende kræfter, og vi vil gerne ligesom bringe dem sammen her og vise, at vi står sammen omkring arrangementet. At vi får lov til at vise os som en gruppe. Vi er stolte over at være jøder, og samtidig er vi stolte over at være homoseksuelle, biseksuelle, whatever form for seksualitet det drejer sig om. A lot of people confuse being Jewish with being conservative, and I think that it can come together. I mean, you can be Jewish, you can be religious, and also support these values. Det var sådan en meget, nu gør vi det. Og vi nåede ikke rigtig ud i de forskellige lag og de mennesker, vi kender og sådan noget, så det var meget småt. Året efter, så var der lidt flere, der vidste. Sidste år var tredje gang, der var vi oppe på 75 deltagere. Og det er meget tydeligt at se, at det er alle de jødiske samfund, der deltager. Det drejer sig om for os at vise mangfoldighed. Vi har deltagere, som er reforme, sekulære, ortodokse. Vi har alle afskygninger af jøder. Og det er for os meget vigtigt at vise det som en samlet gruppe. Great advancement in the rights of gay and lesbian people and so on. It's not enough. More has to be done, and the members of the general public should express their support either officially or individually. It's important to me even to go to this kind of stuff, and I feel like proud standing in here with Israel and Brooklyn. Yeah, we were doing some Israel. And feeling like free, you know, and yeah. We're celebrating. Yeah. Yeah, we definitely are. Jeg tror, at vi har en forventning og fordom. Og meget ofte, når vi kommer ud med, hvem vi er, så er de fordomme det slet ikke. Så bliver vi modtaget med åbne arme, og det er faktisk meget rammende. Og det tror jeg, man kan se, specielt inden for vores lille jødiske samfund, at der er meget større åbenhed, end hvad vi havde forventet.